er et EU-finansieret projekt, hvor forskellige partnere fra de nordlige EU-lande arbejder sammen om at undersøge og afprøve forskellige metoder til at indtage restarealer gennem midlertidige projekter for at skabe fornyelse, forandring og forbedringer. Det er både sådan fysiske transformationer og man kan sige sociale innovationer, som man prøver at sætte i gang gennem de her midlertidige initiativer. Det konkrete formål med det her projekt i Smedetoften handler selvfølgelig rigtig meget om ungdomsklubben KUK, og at give dem både et nyt sted og en ny have. Det her det skal jo blive til en grøn have på et tidspunkt, men det handler også om at introducere dem for nogle arbejdsprocesser. De har været med op at fælde et træ. De møder nogens natur- og teknikstuderende, og de er faktisk rigtig meget med til at bygge det her i den grad, de nu har lyst til. Så på den måde så er der så både den fysiske forandring og den sociale innovation, som er en del af det. Vi håber selvfølgelig også, at måde kan være med til at skabe noget ejerskab, så de føler, at det er deres sted, og de har været med til at skabe det. At få sådan et udeareal her i KUK betyder ret meget for ungerne, fordi de selv har efterspurgt en masse, eller et sted at være. Og et sted, de kan samles omkring et bål og sidde og hygge og ligesom være for sig selv. Altså, men området er jo ikke kun for vores unger. Altså. Det er jo også for de lokale beboere, som kan komme og bruge det, når de har lyst. Altså, det er mere beregnet som et samlingspunkt for lokalområdet, ikke også? Altså, og jeg tror, vi kommer til at bruge det til at dyrke vores grøntsager, bruge det som et rigtig dejligt fast bålsted, hvor ungerne selv kan komme og lave deres egen bål og hygge sig om det, uden at der behøver nogen at være voksne omkring. Det bare generelt bliver et samlingspunkt for alle i området. Altså ideen med at involvere KUK har været, at det selvfølgelig er deres rum, der skal laves. Det var jo det, de godt kunne tænke sig. Så vi har jo bare været inde som sparringspartner og har forsøgt at levere det, de gerne vil have. Selvfølgelig også ud fra nogle parametre, som vi har. Altså vi har jo nogle tanker om æstetik, om hvordan et grønt rum skal være. Selvom det er midlertidigt, må det jo gerne være et behageligt sted at være, og det behøves ikke at være lavet af europaller. Så der synes vi, at vi har leveret noget ekspertise, og så har vi selvfølgelig bare stået for at facilitere og sætte nogle kontakter sammen og få lavet nogle byggedage og få lavet nogle overordnede visioner for det her rum her. Det har sådan været vores bidrag, og så har vi selvfølgelig kørt meget på, at de unge skulle være med til at bygge det, så det ikke bare var nogle ansatte, der kom ud og satte noget op. Det var meningen, at de skulle involveres helt fra starten. De skulle være med til at komme med nogle beslutninger til, hvad der skulle bygges, men de skulle også være med til at lave det.